Hej, jeg hedder Mette, og i dag skal vi lave forsøget bestemmelse af syrerestion. Formålet er at finde ud af, hvordan man med en ukendt væske med enten en neutral pH-værdi eller en pH-værdi under 7 kan bestemme syrerestionen. Vi skal bruge saltsyre, som er HCl. Vi skal bruge svovlsyre, som er H2SO4. Så skal vi bruge salpetersyre, som er HNO3. Vi skal bruge bariumklorid, som er BaCl2. Så skal vi bruge sølvnitrat, som er AgNO3. Og så skal vi bruge reagensnitrat, som ikke har nogen formel. Ja, nu vil jeg putte sølvnitrat ned i de her forskellige syre. Jeg skal putte 2-3 dråber i hver, så det gør jeg lige. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Som I kan se, så påviser sølvnitrat Cl-, altså kloridionen, som også er i andre salte. Og der kan I se, at den giver hvidt bundfald i saltsyren. Ja. Nu vil vi prøve med bariumklorid, og der skal igen 2-3 dråber i. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det skal ikke være så præcist. Som I kan se, så påviser bariumklorid SO4-, også kaldt sulfationen, og det giver så hvidt bundfald, som I kan se den i midten. Så skal vi lave det sidste forsøg, og til den der skal vi bruge nitratreagens. Vi skal bruge en pipette til at hælde op med. Og igen hælder vi en 2-3 dråber i. Som I kan se her, så påviser den NO3-, altså nitration, og det giver så hvidt bundfald. Ja. Så er vi nået til konklusionen, og vi har konkluderet, at sølvnitrat giver hvidt bundfald i saltsyre, bariumklorid giver hvidt bundfald i svovlsyre, og nitratreagens giver hvidt bundfald i salpetersyre. Til det sidste forsøg her, der skal vi bruge bariumklorid, og til det, der skal vi bruge en lille pipette. Det er det andet, der hedder bariumklorid. Så derfor jeg blander det sammen. Seriøst, nej! Jeg kan mærke det lidt så. Melle, hun smutter sådan helt op til skolefoten. Jeg gider ikke mere nu. Jeg Jeg kommer til at sætte mine fingre ned i låget. Der er åbenbart også nitratreagens ned i låget. Underligt nok. Nå, er vi klar igen? Fuck, det lukker. Hvad fandt vi så ud af med det? At jeg var lige ved at dø, fordi jeg fik det her saltsyre på hånden. Det var så totalt vildt. Det er sådan det. Hallo, jeg er faktisk overfølsom på saltsyre. Ja. Jeg er faktisk overfølsom på saltsyre. Det er helt rødt nu. Ej, jeg kan mærke det ætser. Hvad? Er det shampoo det her, eller sådan noget sæbe? Er det sådan noget baserende sæbe, eller hvad? Du optager.